Hvad laver du her? Det er et godt spørgsmål. Jeg skulle bare benytte mig af toilettet, så lige pludselig så får jeg vildt op i den gallersal, og så sad hele Eurovision Song Contest holdet og var i gang med at arrangere showet, og så spurgte jeg, om jeg ikke måtte være med, og så sagde jeg, det måtte det godt, hvis du har lyst. Så nu er jeg blevet en del af det, og det er jeg utrolig glad og taknemmelig for. Det er noget lidt andet end dit sædvanlige job som, som skuespiller. Ja, det er det. Er det ikke sådan lidt angstprovokerende? Jeg tror her nu synes jeg kun, det er rigtig, rigtig sjovt og rigtig, rigtig fedt. Og jeg er utrolig taknemmelig for, at jeg må være en del af det, fordi det, som du selv siger, det er en udfordring, jeg har i hvert fald aldrig nogensinde har prøvet før. Og det er ikke min primære beskæftigelse, det er jo at være skuespiller. Men jeg kan ikke sige nej, jeg kan ikke sige nej til sådan noget her, fordi at det er en fest, og det handler om 37 lande, der går sammen om at holde en musikalsk fest for hele Europa. Og det synes jeg er fantastisk, fordi hvis der er to ting, jeg elsker, så er det musik og fest. Og hvordan har det egentlig foregået, det der med, at du har fået jobbet? Det var... Undskyld, jeg skulle lige tyre munden. Det er okay. Mm-hmm. Et er at smaske og tale med munden, noget andet at gøre det på en skærm. Det er måske ikke så appetitligt. Den måde, det foregik på, var, at der før jul var en casting, som gjorde, at man prøvede at se en masse forskellige konstellationer. Og der prøvede jeg at blive inviteret ind til en casting og prøvede en af konstellationerne og havde det simpelthen så morsomt med det. Jeg synes virkelig, det var sjovt at få lov til for en gangs skyld at kigge ind i kameraet og ikke kigge på en medspiller ved siden af kameraet. Og så er det jo så resten af historien. Det er jo gået forholdsvis godt, så nu står man her. Så det var jo, altså du skal være mere cast over mange gange om året. Så for mig var det bare endnu en casting. Til måske en lidt større chance, end det jeg er vant til. Men hvad skal du lære af nye ting, udover måske ikke at spise banan, mens du er på skærmen? hvad skal jeg lære? Jeg ved ikke, om jeg skal lære noget. Det står ikke skrevet nogen steder, at jeg skal lære en eller andet, men jeg vil i hvert fald gerne bidrage til festen. Og jeg vil gerne prøve at gøre det så godt, som jeg overhovedet kan. Og jeg vil gerne prøve at være et eller andet sted en så god tovholder sammen med Nicolaj og Lise, som vi har mulighed for at være. Og måske lærer jeg en slakker eller to. Det kan godt være. Eller et par dansetrin, hvis der nu kommer et danseshow midt i det store show. Det ved jeg ikke. Det glæder vi os til at se. Det gør jeg godt nok også. Nå, men god dag. Tak.